I den her video her, der vil jeg vise dig, hvordan du beregner garnenden. Du starter med at have en lille snip til at starte med, og så vikler du enten det antal gange om pinden, som du skal bruge på en lang linje, ikke sådan oven i hinanden. Eller også så vikler du bare 10 masker op, måler hvor langt det stykke det er, og så ganger du simpelthen bare op ved at folde garnet ind over hinanden. Og så er du simpelthen bare klar til at slå op. På den måde så løber du ikke tør for garn i dit krydsopslag.